Så har jeg trukket lod ind i giveawayen, og så var det dig den her gang. Og så jeg kan bare vælge et skin, eller? Så kan du vælge et skin i itemshoppen, ja. Fedt. Så jeg ved ikke, hvad du har lyst til derinde. Nå, kigger lige af dig. Ja, gør du det. Jeg har de fleste fede skins. Jeg så også lige, du havde battlepasset. Jeg ville have giftet dig battlepasset, så du havde det. Nå, så måtte jeg lige få fat i dig. Selv jeg har bestemme. Allerede battlepass. Ja. Jeg har crewpacks, så jeg får det automatisk hver gang. Ja, ja. Det er meget smart. Ja, jeg synes, det er helt worth it at have, synes jeg. Så. Ja, ja. Jeg har fundet ud af et skin, jeg gerne vil have. Ja. Jeg vil gerne bede om det der carve-skin. Hvor er vi henne? Lidt nede. Under sparkplug. Under sparkplug. Det kan du sagtens. Det er carve. Okay, til ham den røde der med røde briller. Ja. Okay. Ja, ham. Yes, men ham får det bare. Buy as a gift. Og så skal jeg lige skrive dit navn herinde. Jeg gider ikke engang at sige det. Du var lige her. Dit navn der, det... Ja, hvem har fundet på det? Altså, når man sidder og hygger sig lidt om aftenen sammen med sine venner, så... Så, ja, okay. Sådan, gift sendt. Så ved jeg ikke, nogle gange, så skal man logge ud. Man skal lige genstarte til spil, har jeg fundet af. Ja, sådan er det nogle gange. Men ellers så tak fordi du deltog i min giveaway, og så kommer der snart ny op. Og så må du endelig deltage igen. Ja. Så skal du lige skrive til mig dernede, når du har været ind og ude, om du har fået skinnet. Det er meget rart lige at vide. Ja, det skal jeg nok. Super, super. Er det godt? Og god bedring? Ja. Ja, tak. I lige måde. Tak. Hej. Hej.